Herning. Det er sgu da der, den tidligere videnskabsminister Helge Sander, han kommer fra. Han ligner min onkel på en prik. Altid en lille skinnjakke og sko med pomponger på. Så gang de kommer og besøgte os, så ligger jeg ligesom i luften, når man tager skoen af, ikke? Men nej, ikke onkel Ip. Han vil beholde skoene på. Det er morgasiner, blev han ved med at sige. Så sagde jeg, hvis ikke du per omgående får de sko af, så hakker jeg dine fødder af med en spade. Så skulle I se ham, for de morgasiner af i en fart. Nej, Herning, det skal man sgu passe på med. Vi tager nu chancen og kigger forbi med Krysters Kartels liveshow, så hakker spætten. Køb billet på livenation.dk.